Hej og velkommen til TV Ungdom. Vi er ude på Hedegårdsskolen for at finde ud af, hvad unge mennesker synes om kommunalvalget. Hvad tænker I om kommunalvalget? Hvad ved I om det? Ingenting. Det er sådan noget med sådan nogle mennesker, som skal sidde i kommunen eller sådan noget. Er det ikke det? Jo. Er det ikke dem, der sidder i kommunen? Nej, jeg skal ikke. Ja. Man skal stemme på en inden for sin by, som skal være inde i kommunen. For eksempel Martin Bæk, Helene Larsen, tror jeg. Nej, det er ikke rigtigt. Og nogle andre. Altså, jeg ved, det bliver holdt den 19. november, altså her på tirsdag. Og jeg ved også godt, hvem jeg skulle stemme på, hvis det var. Jeg er godt nok det, man kalder blå bloks vælger. Man vælger vel en... noget til kommunen, tror jeg. Hvad ved I om kommunalvalget? Ved ikke så meget, men prøver at følge lidt med i TV-avisen og sådan. Jeg ved godt ikke meget om det, men jeg prøver også så meget, som jeg kan. Og så se, hvad mine forældre mener, og følge med dem. Kender du noget til kommunalpolitik? Ja, min mor hun er politiker i et nyt parti, der hedder Ny Brønderslev. Ved du, hvad kommunen de laver? Sidder de og kører sygehusene vejene, eller hvad laver de? Ej, sygehusene, det styres jo af regionsrådet og så videre. Kommunen er jo, kan man sige, offentlig transportmiddel og til affald for eksempel, hvis nu skal være skraldemand. Der kører jo et program på DR1, som der hedder Gaden, hvor at, en gade har fået muligheden for ikke at modtage offentlige ydelser, og dermed skal klare sig selv i en hel måned. Det ved jeg ikke. At der bliver lavet veje, for eksempel. Det ved jeg ikke. Ved I noget, som kommunen de laver? Altså, ja, og finder ud af, hvad pengene skal bruges til. Altså, det kan jo være sådan noget ældreboliger og sådan noget her i Brønderslev. Altså, det er bare gæt, jeg ved det ikke rigtigt. ved I, hvad kommunen de sidder og laver? Hvad bestyrer de? De sidder og laver arbejde, papirarbejde, og for eksempel hvis der skal være nogle veje, der skal bygges om eller noget, så bestemmer de det. De kan også hæve skatten eller sænke den, hvis nu de synes, at vi har brug for flere penge. Har du idé om, hvad man laver inde i kommunen? Altså, de sidder og så snakker de og finder nye idéer og aftaler, hvordan tingene skal komme til at hænge sammen, og så... kommer de med nye idéer til Brønderslev og altså Dronning Lund og alt det der, hvordan man kan udvikle. Hvis I kunne stemme, hvem har I så nogle idéer om, hvor I vil stemme hen? Blå blok, rød blok? Ja. Jeg vil helt sikkert stemme på nogen, som gør noget mere for de unge og gør noget for uddannelse her i Brønderslev. Ja, det går også med, at det er de unge, der skal have mere hjælp. Har I sådan en idé om parti måske? Ikke sådan personligt, men Socialdemokraterne, Venstre eller Dansk Folkeparti osv.? Venstre. Ja, også Venstre. En, der hedder Morten Hald. Altså, jeg tager en test, og det blev Fred Hansen. Fra De Radikale, ikke? Ja. Altså, ikke sådan lige i PT. Nogen, der har nogle gode valgløfter. Brødsløs mor. Kom lige, mor. Vil du, hvis du kunne stemme, vil du så stemme på Ny Brønderslev? Ja, det vil jeg. De kommer med nogle rigtig gode. De har gode synsvinkler på det hele og har gode idéer til Brønderslev. Har du et eksempel? De vil have bedre ungdom. Der skal være mere til ungdommen. Altså rundt omkring, der skal bygges nogle ting, hvor at unge de kan hænge ud og sådan. Hvis du sad i byrådet, eller regionsrådet, eller Folketinget, er der så noget, du vil ændre, som du mener kunne være bedre? Altså, for selv og Hedegårdsskolen her, som jeg går på, vil jeg da måske forbedre lidt vilkårene for os selv som elever. Jeg synes ikke, at vi får nok mulighed for at ytre os og få muligheden for at skabe noget selv på vores skole. Så ja, flere penge i uddannelsen, det tror jeg, det vil være markant en forstærkelse for kommunen. Altså, jeg vil nok ikke bygge det sundhedshus, der kommer til at ligge derude. Altså, vi vil godt have nogle bedre toiletter. Mørklægning. Det er samme som dem. Hvis I selv var inde i byrådet, hvad er der så noget, I vil kæmpe for?
sat fokus på? Måske, at der kom nogle bedre veje ud på landet. Og, ja. Syge mennesker, helt klart. Så de syge, de skal have bedre forhold på for eksempel hospitalerne? Så vi har godt trængt til nogle nye computer og sådan. Men ellers så synes jeg ikke, der er så meget. Toiletter også. Ja, toiletter, det er rigtigt. Hvis I selv kunne bestemme, nu er I så måske ikke givet svaret, men hvis I sad byrådet, hvad er det så også de unge, som skulle ligesom have jeres opmærksomhed? Ja, helt sikkert. Ja, det ville være bedre undervisning til de unge. Så det er...